Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en taste-test, og jeg har alle mulige ting. Jeg sidder her i Spanien, så jeg håber, det er nogle gode ting. Nå, hvad skal vi nu starte med? Lad os starte med den mindste. Sådan en, jeg ved ikke helt, hvad det er. Men måske ved I det. Sådan der. Der er to i en. Den dufter godt. Det smager godt. Ja. Og så kan vi også rate den altid. Og jeg tror, jeg giver den en 7'er. Det var altså lidt cute. Nu tror jeg, at vi tager dem her. Det er altså nogle takis med ostesmag. Det dufter mærkeligt. Håber de gode. Det smager bare sådan noget... Ja, bare ost. Det var også det, du skulle smage af. Så, næste ting. Det bliver den her. Det er sådan en Milka-ting. Med noget hvidt indeni. Jeg ikke ved hvad. Så spændende. Sådan. Er der ikke en saks? Kan du åbne den? Fordi julemus der hjælp med åbningen. Er du snart klar? Ja. Dejligt. Jeg skal også i poolen bagefter. Skal du også i poolen? Ja, 100%. Ej, den er helt smittet. Ande. Jeg kan godt spise den alligevel. Det er vi ikke i tvivl om, skal. Det skal du bare gøre. Du kan bare tage en bid af den, hvis det er nemmere. Så du kan få det ud over det hele. I kan se, at den er lidt smeltet, men det gør ikke noget. Eller blå, men den er god. Og jeg glemte også at rate de der takis. De får en 6'er. Og det her får en 2'er igen. Og lad os gå til næste ting. Det bliver den her. Det er sådan en yoghurt. En frisa. Den er jordbærsmag. Den er flydende. Smager bare jordbær yoghurt. Den får også en 6'er. Næste ting. Lad os tage dem her. Det er sådan nogle Ruffles chips med kødsmag. Regner med, de duftede bedre. Er de der, hvad hedder det nu? Jeg kan ikke huske det. De er gode. Ja, det får en 8'er. Og så. Så lad os tage den her. Det er sådan nogle chokoladekiks med en eller anden figur. Jeg ikke ved, hvad det hedder.
hive ind. Der er 2. Eller hvad? Er der kun 2 figurer? Nej, der er 2 forskellige figurer. Så. Oj, der er den der kat, og så er der en eller anden mand. Jeg smager på det. På lortet. Det er lort. Det er godt. Ikke det. En træer. Ikke køb den der, når I er i Spanien. Så. Og lad os tage sådan nogle her Milka sticks. Lad os det tilbage over. Så var smag. Ja, okay. Den får en 6. Og så den her. En Milka. Og en Milka chokoladekiks. Det med hvid chokolade. Smag på det. Det er godt. Det er lækkert. Meget lækkert. For en 9'er. Og jeg tager. Jeg skal den mindste til sidst. Lad os tage den her. Det er sådan nogle. Jeg ved ikke helt, hvad de smager af. De ser bare sjove ud. Man kan i hvert fald ikke få dem i Danmark. Det lugter ikke godt. Jeg smager. Det er godt. Vi får en øre. Lad os tage den sidste ting på i dag. Det er den her. Jeg har nok godt set dem i Danmark, men det er med hvid chokolade i stedet for. Så. Og jeg elsker dem i Danmark, og jeg elsker mere hvid chokolade, så jeg tror, at det bliver den bedste ting i dag. Vil I se mere? Der er nogle små flodhestehoveder, som vi også kender dem i Danmark. Nej. Den har man. Vil du have en tår at drikke imens? Nej. Jeg har den der. Den er også god. Lad os smage. Det er godt. Prøv at se øjnene. Den er god. Den får 9,5. Ja, så den bedste ting i dag, det var den her flodhest med hvid chokolade. Og den dårligste, det var de her møgkiks. Ikke køb dem. Men alt andet kan jeg købe. Ja, men det var rigtig lækkert og ulækkert med de der kiks. Så hvis I gerne vil se endnu en taste test, jeg kommer også til at lave noget gaming. Og så smid den her video et like, og så subscribe. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej.